Hej og velkommen til Assens, en mega smuk og gammel havneby med en masse naturskønne omgivelser rundt omkring og ca. 6.000 indbyggere. Her i Assens der har vi både fritliggende hus, og vi har rækkehus, og vi har en masse skønne lejligheder tæt på alt det, som netop du skal bruge til hverdagen. Vi skal se en toværelses lejlighed på 78 kvadratmeter midt her i Assens bymidte, nemlig heroppe på Store Kirkestræde, så kom med. Med en af vores boliger i Assens vil du altid være tæt på rigtig gode handlemuligheder. Et attraktivt havnemiljø og ikke mindst en rigtig hyggelig bymidte, der både har gode spisesteder, der har rigtig meget historie bag sig og har super lækre specialbutikker. Kunne du tænke dig at bo her i Assens, så kan du gå ind og læse meget mere inde på vores hjemmeside, og ellers så kan du skrive dig op til en af vores FAB-boliger inde på Boligøen. Vi ses!